Velkommen til endnu en video fra Kvalitet Sjovt. I dag der skal vi finde ud af hvem der, eller skal vi se hvem der kan gå videre til, eller hvis vi skal predict det, vi skal predict Euro 2024. Ja, det er playoffs for alle fjerdepladserne i grupperne. Første her, det står nok mellem Wales eller Polen, men jeg tror det bliver Polen helt klart. Polen, ja, starter her. Israel, de ved ikke hvad fodbold er. De er sådan lidt nogle underdogs hver år altid. De ved heller ikke hvad fodbold er. De vinder. Ja, de vinder. Der er no doubt. Jeg føler lidt at her ikke også. Nu har jeg sagt det. Kazakhstan vinder. Det er fordi at de er meget sådan, jeg føler de var gode til V, de var gode i kvalifikation, men det var mest fordi de var med i Danmark, og jeg så de kom sådan, de flækkede Danmark, det er sådan lidt ringe Danmark. Det er sådan der. Ikke også? Ja. Og nu skal vi videre til gruppespil. I den første her, der er no doubt 100p i Tyskland førstepladsen. Men, og jeg tror jeg ved hvem der kommer på andenpladsen. Det er ikke særlig svært at se hvem der kommer på andenpladsen i den her gruppe. Det er 100p Schweiz. Og så kommer så kommer Skotland simpelthen bare på tredjepladsen. Det må de gøre, det skal de, så er det ikke med der. Næste gruppe B. Der ved jeg godt, hvem der vinder. Yes, det er bare sådan der. Spanien vinder. Og jeg tror altså Kroatien, de kommer til at ligge på anden plads. Det var sådan, tror jeg da. Italien, jeg tror de kommer på tredjepladsen. Fordi jeg føler ikke, at de gjorde det rigtig dårligt til VM. Så derfor tror jeg simpelthen, de kommer på tredjepladsen. Yes. Gruppe C. Slovenien, Danmark, Serbien og England. Der er ikke så meget doubt. Boom. Ja, og nu, fordi jeg bare har 16 mere, så der kommer Serbien på tredjepladsen. Men bare fordi at jeg er sådan som jeg. Boom. Ja, jeg sagde det. Jeg predicted den. Danmark og Serbien går videre. England flopper den fuldstændig. Og har vi ikke en mere finder. Sådan der, okay godt. Næste, her, der kommer Frankrig til toppen. Nederlands der er Polen tredjeplads. Den var ikke særlig svært, synes jeg var meget let, men jeg føler at Australien kommer på tredjepladsen. Jeg føler Polen det teoretisk sikkert. Jeg ved faktisk ikke hvad det er for et land. Jeg prøver lige at gøre noget fedt, så de kan se det. Østrig. Nu er det Østrig. Nå ja, de kommer til tredjepladsen. Okay, Belgien, Slovakiet,